Nicki, hvordan skal etappen i dag køres? Jamen, det er jo attack. Jeg vil gerne have afsluttet den her tur, hvor jeg har prøvet at lidt af spændingen også ude i front. For anden dag trækker Tour de France-feltet ude på en lang etape. Med sine 227,5 km fra Castelsarrasin til Sarran er etappen årets næst længste. Og det bliver en dag, hvor CSC's Nicki Sørensen endelig får lov til at vise, at han har kræfterne til at skabe resultater. 7 mand stak, efter der var kørt et par 60 km. Nu er der 70 km tilbage af dagens etape. Og status er, at feltet med US Postal på de vante pladser i front er 19 minutter bagude. Sammen med Nicki Sørensen sidder Jens Voigt fra Crédit Agricole, Bradley McGee fra Française des Jeux, Bocciardo fra Aché d'Auxerre, Eddie Seigneur fra Bonjour, Big Match Stéphane Hulot og Perez fra Festina. Og så er det sportsdirektør Johnny Vels, der er oppe og give CSC's turdebutant gode råd. Bag i feltet er det dog en anden CSC-rytter, der har brug for hjælp fra følgevognen. I går var Nicolas Jalabert i udbrud på løbets længste etape. I dag er kræfterne derefter. Der er små 45 km til mål for udbrydergruppen. Samarbejdet mellem de 7 fungerer perfekt, og her er det Nicki Sørensen, der har travlt med at kigge på kortet. Måske fordi, at han prøver at finde ud af, hvornår han skal sætte et angreb ind. Men en lille halv time senere kommer 2 andre ryttere ham i forkøbet. Jens Voigt fra Crédit Agricole er kørt fra syvmandsgruppen. Bradley McGee fra Française des Jeux er med. Bagude forsøger Nicki Sørensen at hægte sig på med Bocciardo og Perez lige efter. Og så har feltet været udsat for et dramatisk styrt. 20 ryttere er nede. 5 af dem er ilde tilredt. Mark Wouters, Sven Montgomery, Garcia Acosta, Jens Hebner og Oscar Pozzi slutter årets Tour de France på et fransk hospital. Fugt og magi har nu mindre end 10 km til mål. Hullet ned til gruppen med Nicki Sørensen er 1 minut og 16 sekunder. Feltet er afskrevet næsten 24 minutter bagude, og bagenden præges af ryttere, der har været involveret i de store styrt. Her er det en Big Mat-rytter med blødende sår i panden. Så udbryder gruppen inden på henholdsvis sidste og næst sidste kilometer. Tidsforskellen mellem de to grupper bliver mindre. Men det er Jens Voigt, der kan køre først over målstregen i et opgør, der ikke var helt fair. Brad McGee slingrer bagude. Han fortæller bagefter, at han ingenting kunne se. Og en syg og afkræftet Brad McGee må senere hjælpes væk fra målområdet. Bagude er det Nicki Sørensen, der åbner spurten. Det ser ud som om, han kan tage tredjepladsen, men Bocciardo får fornyede kræfter på målstregen. Efter 7 rytter er kommet i mål, er der stadig spurtpoeng at hente for feltet, som nu ligger 26,5 minut bagude. Her er det Bonjours François Simon, der forsøger sig. Bonjour-holdet, som nu er det eneste hold med fuldt mandskab. Men det hele skal afgøres i en masse spurt. Erik Zabel er med O'Grady lige efter. Og det bliver Telekoms Erik Zabel, der kommer først over stregen og trækker de ekstra point hjem. Men det er Crédit Agricole Jens Voigt, der er dagens hurtigste. Han kørte sig i gul på 8. etape, og i dag har han vundet sin første etapesejr. Det franske hold Crédit Agricole har kørt Tour de France langt over forventning. I dag var det tyskeren Jens Voigt, der sørgede for mere succes. Heute ist wahrscheinlich der beste Tag in meinem Leben und mit diesem Etappensieg, ich habe einfach irgendwo den Gipfel meiner Laufbahn, denke ich mal, erreicht damit. All die Jahre habe ich auf diesen Augenblick hingearbeitet und es ist einfach das Größte. Am Anfang fahren ja alle volle Lotte durch die Reihe, da fährt jeder so schnell er kann, einfach um erstmal das Loch zum Feld reinzureißen und da denkt man erstmal nicht groß nach, da wird nur so schnell wie möglich gefahren erstmal. Einer wie Voigt wird geliebt, nicht weil er gewinnt, weil er attackiert, angreift, seine Chance sucht, so wie 1998, 9. Etappe der Tour. Seine Mannschaft hieß Gann, später umgetauft in Crédit Agricole. Die Flucht nach Po endet undankbar. Auf Platz 2. Im Prinzip ist es immer dieser Zwiespalt zwischen denen, die den Sprint gewinnen wollen und denen, die es nicht können, so wie ich. Das heißt, ich muss immer alleine oder vorne irgendwie in der Gruppe ankommen. Und das ist eigentlich so der größte Zwiespalt.
Es ist das stets wiederkehrende Spiel. Hinten das Feld auf der Jagd. Man könnte Wetten abschließen. Kommen sie durch oder schnappt die Meute die Ausreißer? Den Frust schnell vergessen zu können, das ist Voigts große mentale Stärke. Die Erklärung ist einfach wie logisch. Wir machen Radsport, es ist ja irgendwie keine Atomwissenschaft, was wir machen. Und am Ende gewinnt meist der, der am stärksten ist. Und es ist ja nicht so, dass Voigt nie gewinnt. 4 Erfolge im Jahr 2001. Etappensiege bei der Route du Sud, der Dauphiné Libéré oder der Bayern-Rundfahrt, bei der zudem auch der Gesamtsieg heraussprang. Doch sein großes Ziel war immer ein Sieg bei der Tour de France. Einmal erfolgreich durchkommen, dafür trainiert er so hart wie wenige. Ja, auf jeden Fall. Und habe ja jetzt noch ein paar gute Erfolge in letzter Zeit erringen können, eben auch so in solchen Fluchtgruppen. Und ich denke mal, ich werde da meine Taktik festhalten und es wie letztes Jahr probieren, mit einer Fluchtgruppe irgendwo anzukommen und dann die Etappe zu gewinnen. Und man würde es ihm gönnen. Geübt hatte nun genug für den Tag X. Set med danske øjne er det her dog dagens største lyspunkt. CSC's turdebutant Nicki Sørensen er med i dagens lange udbrud og kommer ind som en flot nummer 4. Du siger til mig i morges, at du vil godt lige prøve at være med der, hvor det er rigtig sjovt. Ja, det, men jeg er tilfreds med min tur, som det er gået. Det har været indtil videre utrolig hårdt, og jeg har lidt, og jeg har kørt alt, hvad jeg kunne. Og jeg har været gået helt ned med fladet en enkelt dag, og nu var jeg også i udbrud og fik en fjerde plads. Og hvad kommer det her til at betyde for de kommende løb og for din karriere videre frem? Noget selvtillid. Jeg får at vide af Bjarne og min sportsdirektør, at også når jeg kommer ud af den her Tour de France, så skulle jeg blive endnu bedre og stærkere, så det glæder jeg mig også til. Hvad betyder det nu, at man kan sige, at holdet har markeret sig over en bredere front, og det ikke kun er Chalabert? Hvad betyder det for dig? Det betyder utrolig meget. Altså, hvis vi tager specielt Nicki, jamen så er det godt helt vist hele tiden, at det var et spørgsmål om tid, så skulle vi nok også se ham i et udbrud. Og ikke det været, så har han jo kørt en fantastisk tur, jo. Altså, det er hans første tur og så videre, så det er jo bare flot. På CSC Tiskeli viste Nicki Sørensen i dag, at holdet er mere end Chalabert. Men også Rolf Sørensen og Michael Blautsung forsøgte sig i starten af etappen. I dag kunne det lige så godt have været mig. Jeg kunne mærke, at jeg havde benene til at kunne køre med. Selvom det var et hårdt, meget, meget hårdt terræn, så det var ikke kun at være snu og kende til, hvornår det var. Altså, man skal kunne køre med, og man skal have benene til det, som jeg siger. Så det var en meget stor opløftning for mig, så som jeg siger, hvis jeg får bare sådan en lille smule, så skal jeg nok være der. Vi var med i alt, det var flot teamarbejde i dag, og det var, jamen altså, kørte der et udbrud, så var der en af os med, så det var perfekt jo. Jens Voigt vandt sin første turetappe i dag foran Bradley McGee, der kollapsede i målområdet. Armstrong er stadig nummer 1 foran Ulrich, Kivilev og Beloki. I det samlede klassement er Laurent Chalabert fortsat nummer 18, mens Nicki Sørensen er røget hele 17 pladser op. Han er nu nummer 49.